I'm here because I've been reported by one of my colleagues for... Under det her forhør tilstår den unge pædagogstuderende Malte Thomsen, men forinden har amerikansk politi løjet for ham. De har talt om beviser, som ikke findes. American police get false confessions. Hundreds of false confessions have been documented in the last couple decades. I dag er Malte Thomsen renset, men sagen har sat spor, også i danskernes opfattelse af USA. God aften. I 5 måneder var den unge danske pædagogstuderende Malte Thomsen anklaget for at have krænket børn i New York. For få minutter siden der viste vi en dokumentar om hans ophold i USA. Et ophold, der begyndte som en amerikansk drøm, men det endte i et mareridt af falske anklager og et ophold i fængslet Rikers Island sammen med mordere og voldtægtsmænd. Sagen rokker også mere grundlæggende ved mange danskers opfattelse af USA. De har svært ved at tro, hvad de ser. Så sidder man pludselig i et forhørslokale på den anden side af Atlanterhavet der, og føler sig pludselig meget, meget alene. Ikke? Og de er rystede over det forløb, Malte Thomsen må igennem på skærmen foran dem. Det er forkasteligt. Det er jo grotesk. Og det skræmmer mig da lidt, at det fungerer på den måde. De er studerende på pædagoguddannelsen Frøbel, hvor Malte Thomsen selv går. Nu oplever de på tæt hold et retssystem, hvor reglerne er helt anderledes end herhjemme. Jeg fik helt gåsehud, fordi det er så sådan en sindssyg situation at blive stillet i. I 5 måneder var Malte Thomsen mistænkt for at have krænket børn i den børnehave i New York, hvor han var i praktik. Alt sammen, fordi han tilsyneladende tilstod forbrydelsen. I'm here because I've been reported by one of my colleagues. Men ifølge Malte Thomsen selv og hans advokat var der tale om en falsk tilståelse, og det er langt fra usædvanligt i USA, lyder det fra Richard Leo, der er retspsykiater og en af USA's førende eksperter i falske tilståelser. American police get false confessions. Hundreds of false confessions have been documented in the last couple decades. Richard Leo har set hele videoen af politiets afhøring. Problemet er, at det er i virkeligheden afhøring nummer 2 af den danske pædagogstuderende. The real interrogation was not on videotape. So the New York City police, when they subjected Malte to questioning and interrogation, intentionally kept it off tape. And then after they got a so-called confession, many hours later, then they chose to record. Og det er der en god grund til. The police are able to lie and deceive and manipulate, right? They are thoroughly dishonest during interrogation. Og det udsagn bekræftes af en tidligere drabsefterforsker i USA. The detective that doesn't want a person to walk out of the room, the subject, free, I can guarantee you, can get a false confession. Det skulle bare bevises, og det synes jeg er ekstremt skræmmende. Men falske tilståelser fremtvunget af politiet er et faktum i USA. Og ifølge Richard Leo er Malte Thomsens tilståelse et klassisk eksempel. This is how those persuaded false confessors confess, right? People who come to believe they did something that they have no memory. Og den måde at afhøre på adskiller sig markant fra den måde, det foregår på i Danmark. Vi har simpelthen en regel, der siger, at man må ikke snyde, man må ikke lyve, man må ikke true. Vi er jo nødt til at kigge på, om vi forbereder godt nok i forhold til den her sådan situation, som Malte har stået i. Og de studerende her har fået noget at tænke over. Hvis jeg stod i udlandspraktik, så ville jeg nok ikke tage til New York eller til USA. Nu har jeg Malte Thomsens advokat, Jane Fischer-Byrjalsen, med fra New York, og min kollega Johannes Langkilde, der har fulgt sagen tæt i 5 måneder, med fra Washington. Johannes, hvad er kommet mest bag på dig i den her sag? Arbejdet med den her film de sidste 5 måneders tid har været noget af en øjenåbner for mig, både professionelt, men også personligt. Da jeg flyttede til USA for cirka 1,5 år siden, der havde jeg en klar bevidsthed om, at tingene herover foregår meget anderledes end det, vi er vant til i Danmark. Det behøver man ikke læse mange bøger for at finde ud af, læse mange aviser eller for den sags skyld se mange amerikanske krimifilm for at have en idé om. Men arbejdet med den her film har givet mig et indblik i den virkelige verden, og jeg må sige, at det er kommet noget bag på mig, hvilke metoder politiet rent faktisk har lov til at bruge. Nu er din dokumentar så skabt stor debat herhjemme, men har den også skabt tvivl om politiets metoder i USA?
Der er i forvejen her i USA en debat om, hvorvidt politiet har nogle metoder, der er hensigtsmæssige. Og noget af det, man debatterer lige i øjeblikket, det er faktisk noget af det, der netop også er det helt centrale i Malte Thomsens tilfælde. Netop det faktum, som Richard Leo, retspsykiateren, også er inde på, netop at den egentlige afhøring ikke bliver filmet. Altså den første afhøring, hvor politiet bruger de her beskidte kneb for at få en anklaget til at tilstå. Den afhøring vil man gerne have videofilmet, således at man kan dokumentere, hvad det er, der fører frem til, at den anklagede rent faktisk tilstår. Jane Fischer-Byrielsen, du er dansk, men arbejder altså som forsvarer i USA. Hvad er den største forskel på at være mistænkt i USA og så her i Danmark? Ja, altså i USA, når du er arresteret, selvom det selvfølgelig ikke står sådan på skrift i deres lovbøger, så er det sådan, at du er ikke uskyldig, indtil du er fundet skyldig. Du har en rigtig lang op ad bakke for at bevise, at du ikke har gjort noget. Lige så snart, at du er arresteret, så tror anklageren og politiet og dommeren, at du har gjort noget, så det bliver så dit ansvar at bevise, at du ikke har. Men hvad skal danskere og studerende, som dem vi lige møder her i indslaget, være opmærksom på, før de tager til USA, eksempelvis på et praktikophold? At de skal være opmærksom på, at de har altid ret til at tale med nogen fra det danske konsulat eller fra ambassaden, og så skal de aldrig tale til politiet uden at have en advokat til stede. Tak skal du have for den vurdering, og du kan høre mere om Malte Thomsens sag, og du kan møde ham der i DR2 i morgen tidlig klokken 7. Det her, det er et nødvendigt onde for SAS. Det er ikke noget, man gør for sjov. SAS tager nu et historisk og dramatisk skridt i kampen for at overleve.